Du nu klikker ind på Anvil Vlog. Tusind tak for det. I dag der skal vi ud og teste noget fyrværkeri. I min sidste video der var vi ude og købe noget fyrværkeri. Så jeg tænker i dag der skal vi ud og teste lidt bitte smule af det inden nytårsaften her. Så lad os da bare komme afsted. Til at starte med, der har vi et Dramatic, et Hypnotic, Salut-raket fra Bilka, Himmelbjerget nummer 3, Stevens Klint nummer 3, Lille Volkan-raket, Stor Volkan-raket, Flighty Maxi, Thundershot, Volkan Bomberør, verdensmindste batteri fra Volkan, Stor Fontæne fra Volkan, og til sidst har vi en lille fontæne fra Volkan. Tør det, mand? Ja, det tør jeg godt. Jeg er ligeglad. Er du klar? Jeg går nok ikke vidt. Så er det. Ej, det var det, det var det meget fedt. Det næste vi tager her, lad os prøve det. Nej, jeg glæder mig op til. Så har vi det her lille batteri her, 24 skuds batteri. Jeg tror enten så er det heksehyl batteri, eller så tror jeg det er et slags romolys. Så lad os prøve at teste. Den var lidt fesen den der. Det står i heldigste. Nå, så er vi kommet til nogle raketter her. Vi starter lige med en Dark Spirit fra Bilka. Vi tænder. Yes. Der er altså virkelig gang i dem der, selvom der kun er 8,2 gram krudt i. Jeg tænker lige, vi starter med den her. 20 gram krudt. Der er 80. Hvor var det grimt. Nu har vi haft gang i storebroren. Nu tænker vi, det prøver vi lillebroren her. Er den lige så fæsen, tror du? Hvor er de fæste, de der raketter, mand? Jeg tror også kun, der er sådan noget 18 gram eller eller andet i. Der er virkelig intet i dem. Så tager vi en Nibla her. Det er et bomberør. Jamen, det var da cool nok. Jeg tænker da helt klart, at dem jeg glæder mig til at fylde nogle flere af. Jeg tror jeg har 3 mere. Så er vi kommet til et batteri, jeg har glædet mig rigtig meget til. Dramatic batteriet, 30 skud, og der er 187 gram krudt i. Husk ikke hoveder ind over batteriet, fordi det er bare rigtig, rigtig fun. De der batterier der, 59 kroner, de er så meget det værd. De er så fede. Så har vi det sidste her for i aften. Vi har et Hypnotic batteri, 71 skud. Der er 958,5 gram krudt i. Så er vi klar. Vi tænder. Husk aldrig at gå tilbage til en fuser, hvis det var det. Det var den her gang, ikke? Men der var et eller andet over ild i. Jeg tror, det var en lunde eller et eller andet. Resten af en lunde. Sådan der, så vi er færdige med ferie. I skal helt klart følge med inde på kanalen den 30. Der kommer den vildeste video. Jeg kan ikke fortælle så meget mere, men jeg kan sige, at der er formentlig noget spons på kanalen. Hvis du kunne lide den her video, så må I meget gerne smide et like. Kan vi ramme 450 likes? Det tror jeg godt, vi kan. Du må rigtig gerne subscribe til min kanal. Det betyder super meget. Og tidslinjen han er bag kameraet, så subscribe også lige til ham. Det vil være mega nice. Lige præcis. Så er der vist ikke så meget mere at sige, end du er på vej til at klive ud af Hannibal Vlogs. Tusind tak for det.